hedder Abid, og jeg er 18 år. Jeg er i gang med shorts til min far. Det er sommershorts, altså med stjerner på. Jeg har valgt design på grund af, at jeg synes, det er sjovt at lave vores egne ting til vores forældre eller til os selv. De forudsætninger, man har brug for, når man starter design, det er egentlig bare fantasi, god fantasi. Fordi man behøver ikke at have syet før. Men vi vil gerne have, at den enkelte ligesom har lyst og fantasi til at finde på noget. Og så hjælper vi dem med det, de har brug for. Nogle kan sy selv, inden de kommer, og andre kan slet ikke, har aldrig prøvet at sidde ved en symaskine. Men det finder vi ud af hen ad vejen. Jeg hedder Camilla, og jeg er 16 år gammel. Jeg er i gang med at lave min job insuit, fordi at jeg kan rigtig godt lide sådan noget varmt tøj og også kjoler og sådan noget. Det har jeg også lavet før, men jeg er bare rigtig, rigtig vild med job insuit. Noget af det fedeste ved at være designlærer, det er, når man ser elever, der aldrig har prøvet at sy før, og at de så får produceret noget, som de bliver rigtig, rigtig glade for, og hvor man bare kan se, hvor stolte de bliver, når de er færdige og prøver deres ting. Jeg hedder Selina, og jeg er 17 år gammel. Jeg er i gang med at lave en taske med kæder og nitter. Jeg drømmer om at blive designer, og derfor var det bare super fedt, at selve Østergaard havde design. Det her, det er så en af de trøjer, jeg har lavet med flagermusærmer og sådan gule striber i, som er åben heroppe fra skuldrene af og hele vejen ned.